Vidste du, at Excel indeholder automatiseringsfunktioner, der gør det meget nemt at spare en masse tid? Her skal jeg vise dig 2 eksempler. Vi har her et regneark, hvor vi har nogle afdelinger, og der har nogle omsætningstal, hvor vi skal lave nogle formler, der gælder på alle afdelingsarkene på én gang. Så klik på afdeling 1 hernede, afdeling 2, 3 og 4. Ses det, at der er salgstal for varegruppe 1 og 2 i de 4 kvartaler. Men der mangler varegrupper i alt og i alt for hver afdeling. Hvis jeg klikker på afdeling 1, holder kontrol ned, klikker på afdeling 2, 3 og 4, er de jo 4 ark defineret til en gruppe. Hvis jeg så simpelthen markerer tallene på det ene ark, afdeling 1, der står her, og en tom række og en tom kolonne, klikker på autosum, lægger den alle tallene sammen, lodret og vandret. Hvis jeg klikker på konsolidere, klikker igen på afdeling 1, nu er gruppen ophævet, så kan man se, at der på en gang er regnet formler ud på alle 4 afdelingsark. Hvis jeg klikker på total kvartal, så kan jeg stille mig her, og der kan jeg bruge en autosum. Jeg kan igen klikke på afdeling 1, holde skift nede, klikke på afdeling 4, og klikke på B3. Derefter vælger jeg Enter. Så har jeg tallet for varegruppe 1 i første kvartal. Så kan jeg stille mig herude med det lille sorte kryds i højre hjørne af cellen og trække den ned en gang, og så trække alle 3 tal henad. Så er jeg på en gang lagt alle tallene sammen for alle kvartaler og for alle varegrupper. Se, det var nemt jo.